Ja, du er god. Hej. Hej. Ja, ej, det er dejligt at ligge sådan der. Hvad må hun lige skal hjælpe dig lidt tættere på de der bolde der? Jeg tror også. Hvad er det for nogle fine bolde? Er du lidt mere interesseret i kamera? Er du det? Er du en linselus? Hvad? Ja? Så kan du komme hen til dem der. Ej, hvor er Ja, dygtig. hvor er du god, Frej. Ja. Ja, sådan der. Ej, hvor er det god. Hej. Det var bare så god. Kan du få ham bare lige lidt ned, sådan at hans knæ måske stadigvæk kan... Ja, lige præcis. Rigtig fint. Ja, sådan der. Så ligger du der lige. Det er så godt, Frej. Hvor er det fint. Kan du se det? Han får sådan lige 90 grader der i hoften. Det er så fint.